Mennesket er et væsen, hvor i to modsatte elementer er bundet sammen til ét. Og når dette forhold ikke bringes i syntese, opstår sygdommen. Den endelige virkelighed og den uendelige fantasi. At underkaste sig hjælpeløst nødvendigheden og at lade sig begejstre af en uvirkelig mulighed. Når der er ubalance mellem selvet, der lever i øjeblikket, og selvet, der længes efter evigheden, der lyder diagnosen fortvivlelse. Kaldes det fortvivlelse. Denne sygdom koster ikke livet, men der er ingen sikker modgift. Fortvivlelse er en sygdom, som vi mennesker, der er så inderligt begrænsede, ikke kan helbrede. Lad mig fortælle jer om en anden person.